Hvor lang tid arbejder man sådan cirka om ugen? Officielt er det vel 37 timer. Ja. Uofficielt er det mere. Bestemmer I egentlig selv jeres arbejdstid? Nej, det gør jeg ikke. I dag er jeg mødt kl. 7. Det er imod min vilje. Der er nogle gange nogen, der får en dag derhjemme, hvis de skal sidde og forberede et eller andet. Hvad sådan, lønnen normalt plejer at være for journalister? De nyuddannede, der kommer herind lige nu, de tjener 27.000 om måneden. Og dem, der tjener mest herinde, tjener sikkert 60 plus pension. Og hvis du så er redaktør, så kan folk få nogle tillæg. Hvordan er det sådan med ferier? Jeg har 7 uger om året, og her på TV2 har vi en rigtig god overenskomst med ferie. Skal det i mange ting, for man sådan bliver fyret? Almindelige ansatte journalister, det er ikke nogen, der sådan bliver offret. Medarbejderne er rimelig beskyttede, synes jeg. Jeg synes, I sådan, I er, når I interviewer for eksempel sådan kendte, synes I er gode til at pynte på historier? Jamen, det synes jeg ikke, man gør her på TV2. Det synes jeg er et udmærket pænt medie.